Godmorgen! Vi er på vej ud af døren, og vi skal til Strasbourg. Og det skal jeg nok komme ind på scenen, hvorfor vi skal det. Her har vi pakket nogle af vores ting. Resten af vores ting her. Og det er faktisk det, vi skal have med til 3 uger, fordi efter at vi har været i Strasbourg, så skal vi direkte til Danmark. Vi er lidt busy. Men vi glæder os rigtig meget til Strasbourg. Jeg har været rundt og rengøre hele hytten. Ta-ta! Kortet der, det faldt lige ned, mens jeg var ved at ordne det, og I don't have time. Anyway, det har vi fikset. Jeg har cleanet badeværelser, toiletter, køkken, stue, you name it, nede med skraldespanden, alt. Og det er fordi, der er ikke noget værre end at komme hjem til et hus, der er trængt til at bygge rent. Man kommer hjem på ferie, så skal man bare chill. Vaske noget tøj og chill. Så derfor så kan jeg godt lide, at før vi tager afsted, så er det bare clean, og så har jeg fikset det hele. Yay! Vi kørte i 1,5 time, og vi er på vej til Strasbourg. Det er sådan lige lidt en test for, hvordan at alle som tager den lange køretur, fordi turen fra Paris til Strasbourg, det tager kun 5 timer. Og så fra Strasbourg, der kører vi til Danmark om et par dage. Hvis I følger med på min Instagram, så ved I også, at Emil han fik faktisk sit franske pas. Og i den her weekend, der spiller han altså World League med det franske landshold. Så derfor er vi på vej til Strasbourg, fordi det er altså der, at de spiller World League. I aften skal de spille mod Montenegro. I går vandt de over Canada. Forgårs tabte de til Italien. Dagen før det, der vandt de over USA. Så det bliver rigtig spændende i aften. Det bliver en svær kamp i aften, men vi glæder os helt vildt meget. Det er første gang, at vi skal se ham spille for det franske landshold. Det er kæmpestort. Altså kæmpestort. Kæmpestort. Jeg er simpelthen så stolt. Det er første skridt mod at komme til OL. Så so exciting. Er hun okay, Nico? Alice har klaret det så flot indtil videre. Vi har kørt i 1,5 time, og den første time sov hun. Og nu har hun været vågen i en halv times tid, og nu begynder hun at snakke lidt. Nu kan jeg se, at der er 10 km til næste resteplads, hvor at vi må ind og have en ren blæ. Måske skal hun lige have noget mad. Mm. Og købe nogle snacks. Og snacks. Åh, det er godt lige at få strukket. Nå. Hej, sweetie. Ej, er du klar? Det er så fint. Er du klar? Du er helt sweaty. Se lige, hvad vi har fundet. OL-kopper og OL-Eiffeltårner. Så er der tanket op på Snack Patrol. Ikke, Alice? Oh, ja. Er du klar til at køre bil? Jeg er sweaty. Jeg er flov. Jeg skal fortælle jer en crazy historie her. Jeg er totalt stresset lige nu. Fortsæt lige ud i 120 km. Okay. Vi skal være i Strasbourg, og vi har faktisk tid nok. Kampen starter om 7 timer, der er 3 timer tilbage. Så vi har 4 timer at løbe på. Jeg ved slet ikke, hvorfor jeg stresser sådan. Nå, men det der skete, det var, at nu har vi lige været her på restepladsen. Alice, hun er faldet lidt ned. Vi har virkelig haft en grædende baby de sidste time. Så mit stressniveau, det kører helt heroppe. Da jeg så skal bakke ud fra den her parkeringsplads, så får jeg ramt den bil, der holder parkeret ved siden af os. Og jeg er bare sådan, no. Jeg stopper selvfølgelig bilen og går hen til ham der, der tilfældigvis sidder inde i sin bil, som jeg lige har knaldet ind i, og lavet en ris på siden. Og siger, sorry, det er ked af. Hvordan ordner vi det her med forsikring og sådan ting? Så hiver han forsikringspapirerne fra op, og vi skal til at udfylde de her papirer. Så kigger han lidt på bilen, og så siger han lige et øjeblik, og så spørger lige min kone. Så kommer konen ud, så siger hun, ja, det der. Er hun okay? Ja. Og hvor er det en god idé, du vifter hende med kasketten, Nicolas. Ej, det kan hun godt lide. Se, hun er træt. Det kan være, du skal give hende sutten, mens du vifter hende. Det er en super god strategi. Hvorfor er sutten? Så kommer hun ud i en kone der, og så siger hun, det der, ja, jeg ved ikke engang, om det er dig, siger hun, så du kører bare videre. Så lægger den længden, så siger de bare, at jeg bare kan køre. Har det også været? Ja, det er møghamrende meget.
sagde, kør du bare videre og have en god dag. Og så kørte jeg. Jeg var bare sådan, den her tur. Jeg trækker tænder. Vi har kun kørt 2 timer, og det er allerede Ragnarok. Vi har 3 timer tilbage. Jeg er sikker på, at det kommer til at gå fremragende fra nu af. Jeg synes, heldet har vendt. Heldet er vendt. Efter at de sagde til mig, du kører bare videre og behøver ikke betale for at rise vores bil. Det vil jeg betragte som rimelig heldig. Jeg håber, at jeg har brugt al min held. Alice, hun er faldet lidt til ro nu. Nico, han simpelthen bare en stjerne på bagsædet. Der kommer en hest. Er der ikke en hest inde i den der? Nej, det er en autocamper. Oh my god. Se lige din søster. Og Alice, hun lukker øjnene. Hun sover. Nu er vi stoppet for 3. gang på en time. Altså, det er jo bare sådan der, og vi tager det jo bare i alle sit tempo, men Strasbourg. Ja. Ja, der er langt til Strasbourg, hvis vi skal stoppe ved hver eneste time. Resteplads. Men vi må se en gang, Alice, hun synes ikke, det er særligt sjovt at sidde i den autostol lige nu. Det er også meget varmt. Altså, vi har 27 grader. Så lige nu, så sidder vi her under et træ, og hun ligger lidt flat. Og så tager vi lige 5 minutter, 10 minutter her, indtil hun forhåbentlig er faldet lidt op til ro. Når vi er på biltur, Alice. Hvad? Alice, hej. Hej. Er vi på biltur? Hvordan er det at være på biltur med Alice lige nu? Eller Isen står altså mega på så hard. Lige nu står vi på hard. Mega hard. Mega hard. Ja. Du synes ikke, det er sjovt at køre bil i dag? Hvad? Nå, hun kan godt lide at ligge her. Det er en god pause, vi lige tog her, hva'? Endelig er vi her. Endelig. Hvem her? Oh. Der er 2 dobbelt. Nice. Har de glemt Alice's sæk? Nej. Det skal vi lige have fikset. Thank you.